lige at komme tilbage til dit spørgsmål om min første dag, så kan jeg i hvert fald huske min første opgave. Den bestod i, at man havde anskaffet noget, der hed laserdoppler, anemometri måleudstyr, som var dengang ret revolutionerende. Jeg kan huske, at i de første år arbejdede jeg, selvom jeg var ansat på Institut for Kemiindustri, så var jeg oftest på kemiteknik og arbejde. Min opgave var faktisk at få det instrument til at virke på Institut for Kemiteknik. Som det fremgår af teksten, er der tale om en film, der er fremstillet for at markere et 25-års jubilæum. Da jeg startede, der var jeg jo den nye Benjamin. Jeg var jo 24 år, og der var en meget høj gennemsnitsalder. Rigtig mange medarbejdere dengang var ansat, da DTU flyttede ud fra København. Omkring 67-68 flyttede institutterne til de nyopførte lokaliteter i Lyngby. Hvert institut fik sin 100 meter lange 3-etagers bygning og fik således omtrent 10-doblet sit areal. Der har været en stor udskiftning af medarbejdere, der har været en stor udskiftning af teknologi. Det er tydeligt at se, at penge er der flere af. Ikke? Der bliver købt meget lækkert udstyr, og vi leder ikke så meget mere efter gammelt udstyr i kælderen for at genbruge det. Dengang var der mange, der gik i gemmerne for at se, om man kunne finde noget interessant, som kunne genbruges. I dag har man erkendt for det meste, at det virker ikke. Vi skal have noget, der er up-to-date for at lave en god forskning. Lektor Ole Hassager er her engageret i undervisning af en studerende. I øvrigt beskæftiger han sig med matematiske modeller og strømningsmekanik. 8 år på instituttet. Universitetet var meget mindre dengang. Den afdeling, jeg tilhørte, Instituttet for Kemiteknik, havde en professor, nogle lektorer og nogle adjunkter, men stort set ingen Ph.D.-studerende. Og det betød faktisk, at lektorer og adjunkter, de gik faktisk ind i laboratorierne dengang og lavede selv deres eksperimenter. Professoren gjorde måske ikke, men adjunkter og lektorer gjorde. I dag er det jo sådan, at vi har tæt ved 100 Ph.D.-studerende ved Institut for Kemiteknik, og det er faktisk dem, der kommer i laboratorierne. Det har jo den betydning, at vi får mere forskning ud af det. Der er slet ingen tvivl om, at der kommer meget mere forskning ud af det i dag, end der gjorde for 40 år siden. I dette kontor sad i en menneskealder, nærmere betegnet fra 1913 til 1954, professor P.E. Rosgaard og ledede enevældig i dette store projekt. I 1954 overtog professor C. Søltoft ledelsen af det udvidede laboratorium, og i 1962 fandt man det praktisk at opdele laboratoriet i 2 med hver sit speciale, og dermed opstod institutterne for kemiteknik og kemiindustri, sidstnævnt under ledelse af professor Anders Bjørkman. Tidligere havde vi 2 institutter, som dels supplerede hinanden, men dels også i en vis udstrækning konkurrerede med hinanden. Det var ikke videre hensigtsmæssigt for et samlet forløb i undervisningen. Så undervisningen er klart blevet bedre. Og her finder vi også Kim Dam Johansen, som er licentiatstuderende på instituttet. Efter sammenlægningen har det været betydeligt nemmere at tale med en ledelse. Dengang var det 2 ledelser, hvor man skulle aftale økonomi og struktur, og for den sags skyld også medarbejderantal. Der er også sket noget på forskningssiden, eksempelvis for mit eget vedkommende. For mit felt var, kan man sige, polymerfysik, hvorimod polymerteknologi og polymerkemi, det var på det andet institut, der hed Instituttet for Kemiindustri. Og det, der var muligt ved sammenlægningen, det var at samle polymerfysik, polymerkemi og polymerteknologi i samme center. Og det har vist sig at være en stor styrke.
At instituttet er udadvendt fremgår af det store antal gæster fra nær og fjern. For tiden finder vi Susan McBain fra England, Furser fra Australien, Marcio fra Brasilien og Gustavo Bortolotto fra Argentina og Marcela fra Bangladesh. Det er ham her. Jeg synes, det er spændende at arbejde et sted, hvor man har mulighed for at have så mange internationale kontakter. Siden sammenlægningen er der jo kommet væsentligt flere udenlandske studerende, PhD'er, og det er rigtig spændende, fordi de kommer med en helt anden kulturbaggrund, end vi sådan lige er vant til. Det andet, jeg vil sige, det er faktisk også, at det er vanvittigt dejligt at have med de unge studerende at gøre. Det er rigtig sjovt at være her. Det er rigtig inspirerende, og det er meget givende at være her, fordi det er jo fuldt af unge mennesker.